Skål min sød, Poul. Ja, Rasmus er sød. Velkommen. Velkommen. Ja. Vi sidder lige her på restaurant Sands og nyder en dejlig brunch, inden turen går til Sydfrankrig. Ja, Frankrig er jo et dejligt sted. Men sig mig, Fritz, inden vi tager afsted, så har jeg fået sådan en invitation til sådan en fabrik i Aalborg. Nej. Fy for helvede. Det lyder sgu kedeligt. Det vil jeg ikke. Nej, men det er jo ikke sådan en fabrik som ude i Sydhavnen. Det er jo sådan en talentfabrik. Talentsøde, Poul. Hvad er nu det for noget? Jamen talent er jo, når man igennem livet får nogle kompetencer, som man kan bruge, når man skal ud og søge et job. Jeg har jo folk til at arbejde for mig. Hvad? Har jeg også talent? Jeg er sød, Fritz. Du har masser af talent. Men hvis ikke vi har talent, så køber vi det jo bare. Vi er jo skide rige. Ja. Du er sgu så sød, min mand. Du er så rig. Ja, skål. Min søde ven. Det minder mig om noget. Oppe i Aalborg, der snakker de sådan om, at man kan være sådan noget. Ja, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Frivillig. Frivillig? Det lyder fandme ulækkert. Hvad er nu det for noget? Jamen, det er... Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, søde Fritz. Det er jo arbejde uden betaling. Jeg har jo aldrig hørt noget så galt. Hvis jeg ikke skulle have penge for at lave noget, så skulle jeg det mindste have en lille suttemand. Det minder mig om min lille søde og pærpige. Hende tror jeg nu også, du bliver glad for, Poul. Er det sådan en lille sag, du ved? Det er det. Hende vil jeg glæder mig til. Du er sgu så sød, Fritz. Nej, det er dig. Nej, du er sgu rigere end mig. Er jeg det? Du er meget rigere end mig. Du er sgu så sød. Skål, min ven. Skål. Tak til Fritz og Poul, at dem skal man jo ikke lytte alt for meget efter. Men det er sandt, vi afholder Talentfabrikken 2013 her på Kunsten i Aalborg. Det er fredag den 20. september kl. 17. Der vil være et lækkert selskab af oplægsholdere fra erhvervslivet, som gennem frivilligt arbejde har skabt den karriere, de har i dag. Og til den lejlighed har vi bestilt god mad og vin, sammen med en klassisk koncertpianist, som kommer og spiller, mens I kan fordybe i kunsten her på væggene. I kan tilmelde jer på linket lige ovenover. Man skal være medlem af Djøf og studerende. Ses vi! Det tror jeg nok, vi gør. Skål, min ven. Du er sgu så sød.